Nej, gå væk. Nej! Thunder! Hjælp! You've been... Thunderstruck. Bare rolig for dig, jeg gør der ikke noget. What, man? Fuck, du er langt væk. Jeg står bare her og kæler mit dyr. Hvorhen? Hvem fanden har slået ihjel? Nej! Det gør du bare ikke, det der. Det er Rachel. Rachel. Wow. Nej, du gjorde ej, Mads. Du får mig at kigge ud. Fuck dig, Mads. Prøv at se, jeg sidder der og kæler dyr. Det er det jo ikke. Det er bold jo. Det er ikke en bold, det er sgu da et dyr. Det er en robot. Same shit, mand. Vi står og kissemisser, ikke skat? Ja, det Så står og begyndte kissemisser. Lukas bare at slå mig ihjel. Lukas er begyndt bare at slå mig ihjel lige Står pludselig. og kisser misse. Klask! Det må vi åbenbart ikke for Lukas. Nej.